Hej alle sammen. Jeg ved ikke, om jeg har startet vloggen, eller om det er det første klip. Jeg tror, at det er det første. Jeg er syg. Jeg har det. Jeg tror, jeg har fået et virus eller sådan noget i maven, fordi jeg føler mig, at jeg skal kaste op konstant, og jeg har det dårligt. Så jeg må se, hvor der bliver vlog i dag. Jeg skulle have redigeret den til i dag. Jeg skulle have redigeret det fra, at hun sov til middag. Og der lagde jeg mig bare ned, så faldt jeg i søvn, fordi jeg simpelthen... Jeg kunne slet ikke sidde og tænke, jeg kunne ikke. Jeg håber, at jeg dog får det bedre. Kan du redigere den på et eller andet tidspunkt i dag. Ja. Men det er sådan, det ser ud lige nu her. Det kom bare lige over natten. Mega fedt. Jeg håber sat mig ikke, jeg er syg til på mandag, når jeg skal arbejde. Jeg skal få redigeret nu. Klokken er 20 minutter over 8. Freja, hun sover. Jeg har lige fået videoen op her før. Jeg kan gå, der kom videoen op. Så jeg nåede at få den op i dag, og jeg har stadigvæk ondt i hovedet. Jeg har ikke så meget kvalme mere, men jeg har ondt i mausen. Så ja, jeg ved ikke, om der kommer nok mere. Nu skal vi lige se, hvad der sker. Jeg er i hvert fald meget skidt, Mads, og jeg håber satanedme ikke, jeg er syg på mandag, når jeg skal arbejde. Det håber jeg ikke.